Hugo, kan du høre mig? Ja, nu kan jeg. Tag nu mit Vivo kart. Hvor fanden er du det? Har 5 sekunder, tag nu mit Vivo kart. Hvor er det henne, så jeg kan sgu ikke finde det. Jeg troede, jeg havde taget det. Det mener simpelthen ikke. Hvor fanden er det? Det mener simpelthen ikke, det der. Ja, jeg troede, jeg havde taget det. Jeg sidder og så kører i 10 minutter, tag mit Vivo kart. Og ja, men du, altså, der er noget galt med din fucking okay, ting, fordi jeg ikke kunne høre lortet. Nej, det der, det er simpelthen. Oh my god.